Allerdybest nede. En LEFT-podcast med Ronja Andersen som Teresa Mia og Albert N. Hansson som Gabriel Raulsch. Efter en frygtelig ulykke i metroen blev Gabriel, Therese, Ella, Corfitz og Gerbrandt skyllet bort med vandet dybt ned i et meget gammelt kloaksystem. Ingen af dem aner, hvor de befinder sig, men de bliver enige om, at de skal finde vejen ud herfra så hurtigt som muligt. Og sammen med den bange Gerbrandt, den overmodige Ella og låsesmidslærlingen Corfitz, finder de snart frem til nogle gamle underjordiske ruiner, hvor skrald og fodspor i støvet afslører, at der bor nogen hernede. De beslutter at dele sig op for at undersøge det store sted hurtigere, men da Gabriel og Therese finder en æske med en gammel nøgle og en formularbog, skynder de sig tilbage for at vise det til de andre. Allerdybest nede. Episode 2. Therese, du løber hele vejen tilbage til rummet, I kom fra. Dine løbende skridt runger langs væggene, og du kan høre Gabriel er lige bag dig. Da I når frem, ser I Corfitz allerede er vendt tilbage. Yes. Gangen jeg fulgte er ikke så lang, og for enden ligger en trappe, der fører op til en dør. Jeg prøvede at åbne den, men jeg kunne ikke. Jeg tror, den er magisk låst. Fandt du en dør, som var aflåst nedad? Corfitz nikker. Ja. Fandt I noget i jeres retning? Ja, altså der var fodspor. Børnefodspor. Det bemærkede jeg også. Vi fandt en nøgle og en bog med mag. En nøgle? Ja, en nøgle, der cirka passer til stedet. Ja, og noget der under kassen var lagt dernede for nyligt. Det lyder altså underligt, siger Corfitz. Tænk, hvis nøglen passer til den dør, jeg har fundet. Men Corfitz tænker sig om. Det kan selvfølgelig også være, at Ella har fundet dør. Okay, vi prøver at finde Ella og se, om hun har fundet noget. Så går I i samlet flok hen over gulvet i den store hal mod dengang Ella og Gerbrandt tog. Men I når kun lige frem til den, da I ser Ella komme tilbage med Gerbrandt lige i hælene. Der er virkelig mange rum hernede, siger hun og peger tilbage. Der er også mange døre, men det hele er brændt ned, som om der har været et kæmpe ildebrand for mange hundrede år siden. Mange steder er gangene faldet sammen, og jeg fandt ikke en udgang. Teknikeren har fundet en dør for enden af dengang, han ledte efter. En dør kan være en udgang, men er den låst? Vi fandt en nøgle. En nøgle? Tror I, den passer? Den ser ud til at passe til stedet her. Vi tænkte, vi lige skulle prøve. Men skal vi ikke lige undersøge den sidste gang, sådan, så vi er sikre på, at det måske også kunne være en nøgle til en af de døre? Alle de døre, jeg støttede på, var brændt ned, siger Ella. Men det kan da være, jeg har overset nogen. Jeg er klar. Jeg begynder at gå ned en sidste gang. Så vandrer du ned ad gangen, som Ella kom fra. Gerbrandt følger med dig, og Ella går så energisk, at hun ligner op foran dig. Corfitz bliver stående tilbage og ser på dig. Du, Gabriel, skal vi så ikke gå op og se på døren? Jo, lad os prøve det. Gabriel, du og Corfitz går ned ad den østvendte gang, mens Ella, Therese og Gerbrandt går ned ad gangen i nordlig retning. Ja. Har ganske rigtig mange gange rum, der stadig lugter brændt, med forkullede møbler og sod overalt på væggene. I vandrer fra rum til rum og studerer nøje alle dørene, men de er, som Ella sagde, alle nedbrændte og forkullede. Flere steder finder jeg også forkullede skeletter samt rester af brændte bøger. Det ser ud til, at der engang skete en frygtelig ulykke her. Det er sikkert derfor, at den her skoleting er blevet lukket. Du har ret, mumler Ella. Det kan godt ligne en slags skole. Ja, for vi fandt i hvert fald sådan et studeringsrum dernede for enden dengang vi gik. Efterhånden har I været det hele igennem, da I kommer til det sidste rum, der ligner et gammelt bibliotek. Række på række står bøgerne på hylderne, men også her er alt afbrændt og smuldrer mellem fingrene på jer, så snart I rører det. Er der borde, stole, tavlelignende noget ligesom i det andet lokale? Ikke her i biblioteket, men der var mange andre rum, jeg har været igennem, der lignede klasselokaler, som det I fandt af den vestvendte gang. Ligger der noget af bordene, tavlerne helt svitset af, eller kan man se, hvad de har prøvet at lære? Der ligger en del rundt omkring, som måske kan afsløre, hvad der er blevet undervist i her for mange år siden. Men alt er brændt, og I kan slet ikke læse, hvad der eventuelt kunne stå. Selv tavlerne på væggene er afbrændte og står uden skrift eller tegninger. Har jeg ikke mere, siger Ella. Kom, lad os gå tilbage til de andre. Gabriel. Corfitz viser dig ned ad den østlæggende gang, hvor der som alle andre steder ligger skrald mellem murbrokkerne. Der er også afskallede malerier på væggen, der ligner et krigsscenarie fra antikkens tid. Og nøjagtigt som Corfitz fortalte, ender gangen med en trappe, der er lige så bred som gangen selv, med 6 høje trin op til en stor kraftig egetræsdør med jernstivere, et stort håndtag og nøglehul. Døren er tydeligvis i langt bedre stand end noget andet i ruinerne, og synes enten at være vedligeholdt eller magisk.
Ser den ny ud? Døren er helt sikkert mindst lige så gammel som resten af komplekset. Det kan du se på stilen og de mange tegn, der står på den. Corvus træder helt op til den. Det er en gammel type lås, siger han. Jeg prøvede at dirke den op, men jeg kunne ikke. Prøv lige at se der. Han peger på metalbeslaget med dørhåndtaget og nøglehullet. Der er tydeligvis magiske symboler indgraveret. Se, jeg tror, den er magisk låst. Ser det ud som om, at nøglehullet passer til nøglen? Som du husker nøglen, synes du, at den passer både i størrelse og i stil med døren foran dig. Nok hellere vente på, at Therese kommer tilbage. Er det hende, som har nøglen? Ja. Det er nok også bedst, vi alle sammen er her, når vi åbner den. Corvus får et bekymret ansigtsudtryk og tænker sig lidt om, før han taler igen. Men helt ærligt, hvis det virkelig er den nøgle, er det så ikke lidt underligt? Hvorfor? Jeg mener, alt hernede er ødelagt, undtagen døren og nøglen, som vi tilfældigvis finder ved at følge nogle fodspor i støvet. Ja. Det virker altså, som om vi skulle finde den med vilje. Det kan du sådan se godt have ret i. Døren er i hvert fald gammel. Er nøglen lidt så gammel? Og nøglen er naturligvis meget gammel. På det tidspunkt kommer Therese og Ella ned til jer, med Gerbrand lige i hælene. Men hvem er det, der har lagt nøglen lige der? Spørger Corvus. Det var det, børnene kom med. Det er det, jeg mener. Hvad er meningen med det? Hvorfor har de lagt en nøgle der? Og hvem er i grunden de børn, der kommer her? Man kan jo ikke leve hernede. Det ser jo også ud til, at de henter mad op fra byen, siger Ella og peger på boserne for onkel Rejes grillbar. Jeg ved godt, hvem det er, udbryder Gabriel pludselig og holder sig fra munden, så bliver han bange for sine egne ord. Det er skræmmerne. Spol tilbage. Skræmmerne? Hvad er skræmmerne? Ella og Corvus stirrer spørgende på Gerbrand, der træder af skridt baglæns. Skræmmerne? Har I ikke hørt om dem? Nej. På den skole, jeg går på, taler man altså meget om skræmmerne. Det er forældreløse børn, der er flyttet ned under jorden, hvor de forvandler sig til uhyggelige væsner. Og om natten lister de tilbage til overfladen, hvor de skræmmer og stjæler fra menneskene. Der går altså virkelig mange historier om dem på min skole. Okay, jamen de skræmmer i hvert fald ikke mig. Det er en myte, det tror jeg ikke på. Ja, det er jo nok, fordi du ikke har mødt dem endnu. Men du kan jo se skraldet, de efterlader. Ja, og fodsporene. Er det ikke bare en gammel myte? Det er ikke en myte. Jeg ved, de findes. Hold nu op, Gerbrand. Snær Ella. Du finder bare på de ting, fordi du er bange. Nej, jeg gør ej. Det vil snart vise sig, at jeg har ret. Fine herresko med hæl. Hvor får sådan en hjemløst barn sådan nogle sko fra? Jamen, dem stjæler de da. Og så er der jo også alle de andre fodspor. Ja, jamen, det kunne godt sagtens en hjemløs. Jeg tror ikke på det der skrabber noget, som ham der Gerbrand siger. Det kan også være lige meget, siger Ella. Vi kommer ingen vejen ved at stå her. Skal vi ikke se, om nøglen passer til den dør? Vi må lige passe på her. Måske er der noget herinde. Ej, jeg tror ikke, der er... Jeg lyser sådan ind i min... Altså, vi er nede i en gammel kloak og hopper ned i et hul, hvor der ikke er et øje at se. Vi har set nogle gamle spor. Kom til Therese, siger Ella. Klapper dig på skulderen og løber mod trappen og døren. Jeg løber hen og prøver at se, om den passer. Ved døren stiller Ella sig lige bag dig og ser med over din skulder, da du stikker nøglen i nøglehullet og drejer den. Der lyder et højt klik fra låsen, og så er Ella der med det samme. Lad mig gå ind først. Jeg ser virkelig godt i mørke. Hun skubber dig lidt væk, Therese, griber håndtaget og åbner døren. Der er kun mørke på den anden side af døren. Vent her, siger Ella halvt hviskende og sniger sig afsted ind i mørket. Et øjeblik er der stille. Men så lyder en voldsom rumskrigende larm, og Ella kommer springende ud fra døren. Stedet er fuld af fælder. Det var godt, jeg gik ind først. Jeg går ind og lyser med min lommelygte. Ja, jeg går lige bag Therese. I det øjeblik lyset fra jeres lygte oplyser gangen, kan I se, at Ella har ret. Gulvet er spundet ind i snubletråde til alverdens fælder, der kan springe ud fra de små nischer, falde ned fra loftet eller være i selve gulvet. Disse fælder er forholdsvis nye, og de bliver vedligeholdt tydeligvis. Sanse 7. Ja, masser. Flere steder kan du se, at nogen har skrevet på væggene. Det er skrevet med gul maling. Se, hvad der står. Det er skrevet på Vana, jeres eget sprog. Og der står skræmmerne. God. Ved siden af teksten er tegnet en cirkel med to hugtænder. Der kan I selv se, udbryder Gerbrand. Det er skræmmerne. Det er ikke skræmmer, det er noget. Jamen, det står lige der, råber Gerbrand og peger på væg. Så er det en rigtig teenage-gang, som synes, de er seje og prøver at lave ballade. Det er sikkert bare nogen, der lader, som om de er skræmmerne. Det er ikke det, man siger på min skole. Der går rygter om, at de hader alle andre børn og æder dem. Æder. Ella og Corvus vender sig mod Gerbrand og ser på ham med forundrede blikke. Æder børn? Ej, nu må du altså holde op, Gerbrand. Gerbrand ser lidt forlegen ud og slår ud med hænderne. Jeg vil bare ikke ædes. Så beskytter vi dig, Gerbrand. Slap nu af. Nå, men hvordan kommer vi videre herfra? Spørger Ella og ser rundt på jer. Har jeg en saks i min værktøjskasse? Du leder efter og ser saksen i din værktøjskasse stadig er der. Jeg finder min saks frem og begynder at klippe de der snore over. Det plejer at stoppe de der snubletrådseffekter og sørge for, at tingene de bliver udløst med sig. Det vanskelige er ikke at klippe snubletrådene over, men at finde dem. Der er naturligvis de store, der er lette at se, men så er der også dem, som er gjort af fiskesnøre og næsten er usynlige. Kom, siger Ella. Lad os gå forsigtigt frem og holde godt øje. Hvis vi ser en snubletråd, så kan du klippe den over, Therese.
sanse 9. Jabba-dabba. Hvad så? Gabriel, du får øje på en af de næsten usynlige snubletråde. Træd til side. Og lige et øjeblik, siger Corfitz og lægger sin hånd på din skulder, Therese. Hvis du klipper snoren over, så udløser vi jo altså også fælden. Åh, det er selvfølgelig det er meningen. Ja, det forstår jeg. Men så skal vi nok lige stille os et andet sted, så vi ikke får fælden i hovedet. Du har ret, siger Ella. Kom, vi andre går lidt tilbage og stiller os op ad væggen. Så kan Therese klippe snoren. Corfitz og Gerbrand nikker, og I trækker jer bagud. Da jeg stillede jer uden for fællens rækkevidde, lister du dig forsigtigt frem, Therese, for at klippe snoren. Snille 6. Dobbelt 5'er. Du stiger meget snille, mand. Jeg har rigtig meget. 6 snille allerede. Jeg er god til snille. I det øjeblik, du klipper snoren, udløses fælden, og I kan høre noget, som skydes et sted som fra en katapult længere nede i mørket. Sekundet efter regner det med dåser, søm, skruer og metalstykker mod jer. Men heldigvis står I for langt væk til I rammes. Da der bliver stille igen, træder Ella frem og vinker jer med sig. Kom, visker hun. Og så bevæger jeg videre ned ad gangen. Husk nu at holde øje med snubletrådene. Det er stadig vigtigt. Sanse 9. Ja, jeg masser. I finder flere snubletråde. De snorer I let kan træde over, eller som I let kan gå forbi, lad I være, mens I klipper snorene over på de fælder, der dækker hele gangen, og som I ikke kan undgå. Gangen er måske 30 meter lang, men alligevel tager det en halv time at komme ned for enden af den. Hernede drejer gangen til venstre, og nede for enden af den er der en ny gang, hvor I kan se et lysskær flakke på væggen dernede. Som et fakkel? Det er i hvert fald tydeligvis levende i. Okay, jeg fortsætter med at gå ned ad gangen. Lyser stadig meget. Ella lægger sin hånd på din skulder og stopper dig. Lige et øjeblik. Hvis der er lys dernede, så er der altså også nogen. Ja, det ved jeg. Hvor er du bange eller sådan noget? For jeg har en mukkert i min taske. Den kan jo godt lide låne. Jeg er aldrig bange, og jeg har ikke brug for din mukkert. Jeg vil bare lige sikre mig, at vi ikke vælter frem. Vi aner jo ikke, hvor mange der er her. Så bevæger hun sig frem. Efterfulgt af Corfitz og Gerbrand. Snille 8. Ja, hvad så? Lidt længere fremme kan I høre lyden af stemmer. Jeg stopper og stiller mig op ad væg. Eller Corfitz og Gerbrand følger dit eksempel og stiller sig op ad væg. Kan jeg genkende stemmerne? Er det... Du har helt sikkert ikke hørt de stemmer før. Jeg prøver at høre, hvad de siger. I kan høre, det er børn. Stemmerne lyder hæse og raspende, men I skal tættere på, hvis I skal høre, hvad de siger. Det kunne jo være, at han måske havde ret med de der børn, for det lyder grangivligt som sådan nogle børnestemmer. Det var jo det, jeg sagde. Det var det, jeg sagde. Shhh, Gerbrand. Vær nu stille. Gerbrand ser undskyldende på jer, holder sig for munden og træder tilbage op mod væggen. Lad os liste lidt længere frem og høre, hvad de siger. Vi skal Ella og bevæge sig frem efter. Corfitz følger efter, mens Gerbrand bliver stående tilbage. Snille ni. Ja, det er rigeligt. Stille når I helt frem til åbningen, hvor stemmerne kommer fra. Flere fælder, der er udløst. Jeg hørte det selv, lyder stemmen. Godt, gør klar til at modtage dem, siger en anden stemme. Stille, de kommer nu. De ved, vi er på vej. Nu sniger vi os ind på dem. Ella og Corfitz kigger på dig og nikker. Jeg er klar, hvisker Corfitz. Også jeg, nikker Ella. Vi sniger os derind. Jeg sender min mukkert frem i min værktøjskasse og hopper frem foran hjørnet og tror om. Men før I overhovedet når at snige et eneste skridt, tager Therese pludselig sin hammer frem fra værktøjskassen og springer ind gennem åbningen med hammeren hævet truende over sit hoved. Hvis I finder på at gøre noget, så har jeg den her mukkert, og jeg er ikke bange for at bruge den. Eller ser på jer, trækker på skuldrene, og så trisser I bare ind efter Therese. Inde i rummet ser I straks olielamperne på væggen, og de 6 børn, der står i det dunkle skær, med blinkende øjne og bevæbnet med hjemmelavet våben. De er vel fra 10-14 år, tror I, men I når ikke at tænke mere, før deres anfører peger på jer og råber på dem. Jeg kaster min mukkert efter ham og prøver at ramme ham. Du løfter hammeren og kaster den i retning af lederen med al kraft. Styrke 7. 5, 6, 7. Hammeren suser gennem luften og rammer anføreren lige i smasken, så han går ud som et lys og falder op. Og i samme sekund aner du, Gabriel, at en af skammerne forsøger at kaste sig over dig. Ja, jeg prøver at kaste mig over med mit reb. Du kluger om rebet i dine hænder, og netop som skammerne er inden for rækkevidde, vender du dig og kaster dig over ham med rebet. Snille 11. Ja. Som du kaster dig frem, får du rebet rundt om skammeren og trækker ham ned på gulvet. Du må binde ham forsvarligt med rebet, hvis han ikke skal slippe fri igen. Vild kunst 6. Ja. Eller springer straks over en af de andre skrammer i banden, slår og river ham i håret, så han vakler rundt i panik, mens Corfitz tager en skruenøgle fra sin taske og går løs på den nærmeste. Jeg skynder mig efter og ser, om jeg kan få ret på mukkert igen. Hammeren ligger lige ved siden af den besvimede anfører, men i det øjeblik, du går hen imod den, kaster en af skrammerne sig mod dig med alt kraft. Styrke 9.
Ja. Hun hamrer mod din skulder, men du er stærkere end hende, og hun falder til gulvet med et klask. Gabriel, har du mere ræb? Nej, jeg har brugt det på den anden. Gabriel, da du har bundet skrammeren, vender du dig og når lige at se Ella slå sin anden skrammer i gulvet, da du bemærker, at netop som Therese bukker sig for at samle sin hammer op, kommer den sidste skrammer op bag hende, uden hun opdager det. Prøv at komme en bag, og godt komme i hovedet. Så læser du dig frem, knuger om lygten og prøver at ramme skrammeren i nakken så hårdt du kan. Styrke 9. Lige præcis. Du rammer plet, og skrammeren falder til gulvet med et dunk. Jeg kaster mig ud efter min hammer og ser, om jeg kan snurre rundt og slå den ene af min brystkassen, så den får slået luften ud. Du griber hammeren og slynger dig rundt med hammeren parat, men da du vender dig om, ser du, at alle skrammerne er slået ned. Jeg går hen til ham, der er bundet, som er den eneste, der ikke er blevet slået ud. Du går hen til den bagbundne skrammer og trækker ham op i kraven. Hvad laver I her? Skrammeren ser på dig med smalle øjne og væser. Så spytter han ud efter jer og væser endnu mere. Jeg går hen til ham med min mukkert, som har en lille flie af lidt blod på fra første slag. Jeg kigger på min mindst onde blik. Therese, du løfter hammeren over skrammeren, mens du, Gabriel, stiger olden på ham. Karisma 10. Det er dobbelt sekser. Så går vi i privaten. En dobbelt sekser, det var på karisma. Ej, det er en meget godt, det stiger karisma. Snille, den vil jeg gerne have mere i. Har det lidt som om, vi godt kunne bruge noget mytologi. Kunne du overhovedet bruge sådan noget? Ikke rigtigt, fordi du kan heller ikke vælge en helbred. Nu vil jeg ikke rulle mere med terningerne, fordi nu har jeg fået dobbeltslag, så får jeg det igen. Det er sådan, reglerne er for dobbeltslag. Ellers så har dobbeltslag svigtet mig. Jeg er helt seriøst bare at lade den ligge sådan der. Samme vej, sådan her. Her. På papiret. Her. Hver gang lige ved siden af hinanden. Og ikke rørt ved dem. Det gør jeg også altid. Det er fordi, så er der større chance for, at man slår dobbelt sekser, hvis den er ligget på en dobbelt sekser helt. Men det ikke rigtig giver noget mening, men stadigvæk. Man gør det. Skrammerdrengen er tydeligvis bange for jer, og læberne bæver. Er I skrammerne? Ja, skrammerne. Vi er skrammerne. Men vi skrammer altså ikke nogen. Det lyder bare rigtig uhyggeligt. Så er folk bange for os. I virkeligheden er vi bare lommetyve. Ja, præcis det. Det er jeg sagde. Ham der Gerbrand, han er pisse bange for jer. Han siger, I æder. Æder børn? Det er fandme ulækkert. Selvfølgelig spiser vi ikke børn, men jeg er ret vild med en krabbeburger for onkel Rejs grillbar. Hvor er Gerbrand? Gerbrand står stadig udenfor på gangen. Gerbrand, de er altså slået ud nu alle sammen. På nær en. Er det ikke farligt mere? Nej, det er ikke farligt mere. Så kommer han luskende ind og ser på de besvimede skrammere. De var seks. Altså, I er godt nok stærke. Tak. Det her, det er ikke noget, siger Ella. Så skulle du se, dengang jeg måtte stanse tyren færdig, den er lige at se rødt ude på bedstemors gård. Nå, men hvad skal vi gøre ved ham der? Hun nikker mod skrammeren, der ser op på jer. Det er ikke meningen, nogen skal komme her. Hvis mester ser jer, eller bare hører, I er her, så vil han slå jer ihjel. Hvem er I? Og hvorfor er I her? Vi faldt ned igennem. Faldt ned? Ned gennem hvad? Tunnelen, den faldt sammen. Og så i metroen, den stødte ind i den der. Og så gik vi rundt her, så fandt vi en dør. Og så gik vi ned i det gamle kloaksystem. Og så kom vi ned i hullet her, fordi vi tænkte, der var en vej op. Så I er ikke kommet efter os? Altså, I er ikke kommet efter skrammerne, mener jeg? Nej. Hvorfor skulle vi det? De eneste, som kommer herned, er dem, der leder efter os. Ikke er der nogen efter jer? Vi er lommetyve. Politiet er altid efter os. Men hernede kan de ikke finde os. Det siger mester. Hvem? Men hør her. Hvis I bare er kommet her for at komme op, så kan jeg måske hjælpe jer. Hvis I lover ikke at slå mig mere. Ja, det har vi brug for. Vi vil bare gerne op. Men hvad med alle dine venner? Altså, hvorfor har I lagt alle de fælder? Og hvorfor har I lavet våben og vil angribe os? For at forsvare os. Politiet er os hele tiden og leder efter vores gemmested. Men de vil jo kun jeres bedste, altså. De vil spære os inde på børnehjem, ikke? Præcis. I vil få varm mad til hvert måltid, altså. Det er nok svært for dig at forstå. Du har jo familie og går i skole. Alt det kender vi ikke noget til. Vi kan ikke leve et liv som dig. Og sikker? Det er ikke mit beslutning. Skrammerdrengen ser på dig. Det er jeg glad for, du siger. I øvrigt skal I vide, at vi er 26 skrammere. Udover mester. Hvis I fortsætter på egen hånd, så vil I møde flere skrammere. Og I kan altså ikke besejre dem alle sammen. Men hvis I lover at lade mig gå bagefter, så kan jeg vise, hvordan man undgår at blive set. Vi tager ham med. Vi binder hans hænder foran på kroppen, så han kan tage fra. Vil I ikke nok lade være med at binde mig? Vi skal forbi flere steder, hvor vi skal bruge både arme og ben for at komme igennem. Men vil du løbe væk? Tag den der mukkert, og så bare stå lige bag ved ham. Og hvis han gør noget som helst, så slår jeg. Jeg kommer til at gå bag dig. Prøv på at løbe eller ligge an til noget. Så blev slået. Skrammerdrengen ser bange op på dig. Jeg lover det. Jeg løber ikke min vej. Jeg lover det. Jeg viser jer vej gennem hulerne, og så skilles vores vej. Fint. Bind ham op. Jeg binder ham op. I trækker ham op og stå, og binder rebet op. Sanse 10. Yes. Ja. Mens I binder ham op, bemærker I, at han har en tatovering på halsen. Det er cirklen med de to hugtænder. Hvad er det, der du har i nakken? Det er skrammerens tegn.
Kun hvis man bærer skrammerens tegn, er man en rigtig skrammer. Hvordan har I lavet det, altså? Det er mesteren, som har lavet dem med kul og ord. Mester, og hvem er mester? Det er ham, som oplærer os, og det er ham, som samler det, vi stjæler. Det er ham, som giver os mad og sikkerhed hernede i hulerne. Alt, hvad vi kan, har vi lært af ham. Og det er ham, der er slået som den første? Skrammerdrengen smiler for første gang. Nej, nej, det der, det er guske. Mesteren er en voksen. Ham kan man altså ikke lige slå ud. Hverken som det første eller det sidste. Er han magier? Skrammerdrengen siger bare på dig uden at svare. Så er det her jeres bog? Det kunne godt ligne en af de bøger, mester har. Han er 100% magier, den men der. Men er det jeres bog? Det er ikke min. Jeg kan ikke engang læse. Det er Annie, som har skrevet skrammerne på væggen, for hun er den eneste, der kan læse og skrive. Ja, altså udover mester. Annie, er det jeres leder? Nej, hun er bare en af skrammerne. Har hun gået i skole og sådan noget? Det kan man godt sige. Hun boede først på et børnehjem, hvor hun lærte det. Men så blev hun solgt til tiggerfabrikken. Det er et sted, hvor de invaliderer børnenes kroppe, så de bliver bedre til at tigge. Men hun nåede at flygte, før de gjorde noget ved hende. Og så endte hun her. Hvem er jeres mester? Hans navn er Polka. Er det ikke bare et kaldenavn, egentlig? Det ved jeg ikke. Men jeg ved, at han kommer fra en fjern by, der hedder Hvide Nord. Siger det navn var noget? Du har hørt om den mærkelige bystat. Den nordligste by langs kysten, hvor sneen falder hele året rundt. Det siges, at byens leder er varmemesteren, fordi han bestemmer, i hvilket huse der er varme. Måske er de sådan magikere lærlige. Skrammerdrengen ser på dig med smalle øjne. Vi er ikke magikere. Vi er lommetyve. Men mester lærer os nogle ord, som kan hjælpe os. Hvordan skaffer I mad? Altså har I en udgang til overfladen? For det eneste, vi vil, det er egentlig bare op og hjem. Jeg kender ikke nogen udgang. Hvordan får I så mad? Igen knipper skrammerdrengen øjnene sammen. Lover I mig ikke at gøre mig noget? Ja, lover vi dig. Okay. Vi kender kun til én udgang, og det er mesters. Det er kun mester, der kan åbne den, og han sender os ud gennem den, når vi skal stjæle. Vi har normalt 6 timer, og så skal vi vende tilbage til det sted, hvor vi kom fra. Her åbner mester døren igen, og så kan vi vende hjem til vores huler. Men hvor er den udgang til overfladen? Jamen, det er ikke sådan en udgang, som er et sted. Det er mester, som kan sige nogle ord og åbne en udgang i luften. Det er kun sådan, vi kan komme til byen og tilbage igen. Han er 100% magiker, han er magiker. Det er en eller anden form for portal. Okay, følg os hen til ham der, lederen. Fører jeg til mester? Du må være gal. Han slår jer ihjel. Ja, det lyder lidt ubehageligt. Jo, det er han ikke. Han har været væk i flere dage. Hvor stor er han? Er han sådan vokset? Mester er en grandvoksen mand. Okay. Det er kun sket få gange, der er kommet nogen her, som ikke var en skrammer. Og de fik aldrig lov til at forlade stedet igen. Er der en anden vej end at komme ud? Jeg skal være helt ærlig. Jeg aner det ikke. Men der findes et sted, hvor mester har forbudt os at komme. Vi skal gennem skrammerhulerne og forbi mesters gemakker for at komme derhen. Det er et sted, hvor man kan komme videre ude i undergrunden. Der er vist mange flere ruiner af den vej. Men som sagt, vi må ikke komme der for mester. Okay, kan du vise os det sted? For nu er alle dine venner ligesom slået ud, så er der ikke nogen, der kan løbe tilbage og slå dig. Den eneste måde er at snige gennem skrammerhulerne uden at blive set. Det kan godt være sådan. Er der en anden måde, sådan så det er, at vi kan blande os ind i mængden? Hør nu her. Vi er kun 26. Alle kender hinanden. Enhver vil kunne se, I ikke er skrammere. Og i øvrigt har I heller ikke tegnet. Skrammerdrengen kigger rundt på jer en efter en. Da hans blik falder på Gerbrand, rynker hans øjenbryn. Hør, har jeg ikke set dig før? Gerbrand bliver lige bleg og træder skridt baglæns. Gerbrand, er noget, du har glemt at fortælle os? Jeg ved ikke, hvad den kloakrotte taler om. Jeg har aldrig været her før. Jeg har aldrig mødt en skrammer i virkeligheden. Jeg har kun hørt om dem. Hvad er det der sølvcirkel i noget? Hvad går det egentlig ud på? Jamen, det er jo bare navnet på min skole. Det er et underligt navn til en skole. Gerbrand? Ja? Siger han også gaverne øst over til dig. Kan du lige komme herhen? Ja? Siger han tøvende og går langsomt hen. Jeg tager ham i nakken og fører ham endnu tættere på. Hvad gør du? Hvad gør du? Hvad er det, du har glemt os at fortælle? Jamen, jeg har ikke glemt noget. Hvad skulle jeg fortælle? Prøv at høre, Gerbrand, jeg troede, vi var meget klar over det. Enten så husker du lige det, du har glemt at fortælle os, eller også så får du en mukker i nakken. Gerbrand er ved at bryde sammen. Hvad er det, jeg har gjort? Hvad er det, I vil have, jeg skal fortælle jer? Ved uheld taber jeg mukkeren over hans fod. Au! Hvor er det bare synd for dig. Men nu fortæller du os altså lige, hvad du har glemt at fortælle os. Karisma 15. Jebberdebber. Jeg skal nok fortælle jer, hvad jeg kan. Hyler Gerbrand. Jeg går på skolen Sølvcirklen. Det er en skole for magikere. Vi lærer at bruge magi og fremsige formularer, men så dygtig er jeg slet ikke endnu. Hvilke ting kan du trylle, og hvilke kan du ikke trylle? Jamen, jeg kan slet ikke trylle. Jeg er slet ikke dygtig nok. Har du en formular til at kunne trylle? Jamen, når jeg ikke kan trylle, så kan jeg jo heller ikke bruge en formular, vel? Jeg har en tatovering derom. Du tager fat i Gerbrand og ser ham i nakken.
men der er ingen tatovering. Trulli. Hvad laver du med al den farmaka i dine lommer? Jamen, jeg går da altid rundt med meget farmaka i lommerne. Hvorfor det? Jeg har det jo med at blive bange for det mindste, så jeg har altid noget med mig, der kan hjælpe. Hvad med alle vejmarkene? Hvad for nogle vejmark? Jeg ved slet ikke, hvad du snakker om. Min penge. Gerber klapper sig på sine lommer. Har du stjålet mine penge? Nej. Men hvorfor vidste du så, at jeg havde vejmark på mig? Jamen, det var fordi, at da det var, vi hjalp dig, så vi din vejmark i lommerne. Ja, og så er de flød væk med vandet. Nå, okay. Ja, så. Det er bare min far, der siger, at man altid skal have 20 vejmark på lommen. Så kan man altid klare sig, siger han. Nå, okay. Jeg prøver at spørge ham der, skrammerdrengen. Hvor har du set ham der fra? Jeg er ikke sikker på ham der, siger skrammerdrengen. Mester har sjældne gange gæster med hernede, men det blander han ikke os ind i. Men uniformen. Mester har en, der ligner den der. Jeg prøver at vise Gerber den der bog, jeg havde fundet med den der meget nemme lysformular. Gerber stiger på bogen og nikker. Det er jo et varelys. Kan du lave den? Nej, jeg har jo sagt, at jeg ikke er dygtig nok endnu. Behøver du at vade i det? Prøv lige en gang at lave den der. Jamen, jeg kan jo ikke. Nej, men prøv lige en gang. Det står meget specifikt og præcist. Gerbrand skæver ned på din hammer. Ja, okay. Hvis du virkelig synes. Så tager han bogen og læser op fra den. Han kan læse sproget. Det kan I tydeligt høre. Men der sker ikke noget. Prøv lige at gøre dig umage. Jamen, jeg gør mig så umage, jeg kan. Jeg kan virkelig ikke fremsige formularen nu. Hvad med dine forældre? Er de egentlig magikere? Gerbrand nikker. Ja, både min far og min mor. Er begge dine forældre stadig derhjemme? Min mor, hun underviser i magi, og min far bruger det til husholdning og madlavningen. Nå, okay, magisk mad. Nej, det er ikke magisk mad, men så kan kosten feje sig selv, og opvasken kan også ordne sig selv, og gryderne koger aldrig over. Nå, kom. Jeg er enig med Gabriel. Lad os komme videre, siger Ella. Kan du føre os hen til det sted, du ikke har været fra? Følg efter mig. Ja, kom. Og se til, at I er musestille. Hvis vi bliver opdaget, så er det ude med os. I hvert tilfælde med jer. Og Gerbrand, ingen numre, okay? Jamen, jeg skal nok. Jeg laver ikke nogen numre. Ja. Kom med. Jeg går lige bag Gerbrand. Jeg holder øje med ham. Skrammerdrengen fører jeg gennem den dunkle, dystre labyrint af underjordiske rum og korridorer. Skraldet ligger spredt alle steder, og jo længere ind i skrammehulen I bevæger jer, des mere skrald ligger der. Jeg siger lidt til mig selv, de er godt nok nogle miljøsvin hernede. Flere gange må I stoppe op eller hurtigt træde til side for at undgå at blive set af forbipasserende skrammerbørn, der bevæger sig som skygger af korridorerne. Snart kan I høre stemmer alle vegne, og jeres hjerter dunker i takt med den stigende spænding og intensitet, mens I forsøger at holde trit med skrammerdrengen. Endelig stopper han ved en udgang, der fører ind til en større hal. Lyset fra olielamperne derinde er begrænset, og den er mest bare øer af lys i mørket. Og lyden fra de mange stemmer, der fylder luften, er ikke til at tage fejl af. Vi skal igennem her, siger skrammerdrengen. Der er masser af mørker at gemme sig i, men når vi skal ud af handen, er vi nødt til at klatre oppe under loftet. Er I gode til at klatre? Jeg er absolut den bedste på gymnastikholdet, skynder Ella sig at sige. Ja, nogenlunde. Jo. Det er godt, for det bliver nødvendigt. Men lad os tage et skridt ad gang. Er I klar? Ja. Jamen, jeg kan slet ikke snige, siger Gerbrand, der bliver stående. Prøv nu bare. Karisma 7. Ja, dobbelt 6'er. Hen. Kom nu, Gerbrand. Gerbrand ser på dig og nikker. Okay, jeg skal nok prøve. Har du noget farmika med få? Ja, noget farmika. Ja, en stigolin. Det var dejligt. Bare lige så jeg har noget. Hvor meget har du? Ingenting. Ingenting. Ja, så lige få en farmika. Ja, tak. Så bruger jeg den lige til at starte med. Så har man lige noget fokus. Godt, visker skrammerdrengen. Kom. Så lister han ind i hallen og vinker jer med sig. Inde i hallen er der mørkt ude langs væggene, mens lamperne danner lysøer, hvor skrammerne har hentet møbler fra skraldekontainerne op i byen. Her sidder de og spiser mad, bygger våben eller snakker. Nogle ligger og sover på de slidte sofaer, mens andre styrketræner eller øver sig i at stjæle fra hinandens lommer. Skrammerdrengen bevæger sig helt lydløst langs væggen, hvor man kun kan opdage, hvis I larmer for meget. Snille 16. Ja. Yeah. Yes. Da I endelig når ned i den modsatte ende af hallen, standser skrammerdrengen og peger mod den sidste lysø i mørket. Der sidder de skrammere, som mester har sat til at bevogte gangen. Den eneste måde, vi kan komme uset forbi dem, er ved at klatre op over dem. Oppe under loftet. Oppe under loftet? Piper Gerbrand og er lige ved at besvime. Skrammerdrengen sætter en finger mod læberne og gør tegn til, at I skal være helt stille. Så griber han fat i revnerne mellem de store stenvæggen af Gjordag og kravler op efter. Eller lige efter ham, og så følger resten. Heldigvis er revnerne brede og dybe, så der er masser at trække sig op i. Godt så, Gerbrand. Styrke 7.
masser? Ja, tag en i fokus, så har jeg præcis. Efter nogle minutter når jeg op til loftet, der hænger 6 meter over gulvet. Her kan man holde fast i kanterne på velvingerne, men det er klart mere udfordrende end at klatre op ad væggen. Skrammerdrengen ser på jer, og I kan se hans øjne glimte i lyset fra lysørerne under jer. Uden at sige noget, griber han ud efter den nærmeste velving og trækker sig ud i det fri med gulvet mere end 4 meter under ham. Langsomt begynder han at gå i armgang, og I følger efter. Styrke 10. Sagtens. Snart kommer I til det sted, hvor vagterne sidder med deres lys lige nedenunder jer. Hvis bare en af dem kigger op, vil de kunne se jer hænge og dingle som modne frugter på et træ. I skal være stille, og I skal være stærke, så I anstrenger jer og klatrer over dem og ind i selve gangen, de bevogter. Styrke 14. Lasse. Ja. På mirakuløs vis lykkedes det jer alle at komme uset over vagterne. Selv Gerbrand, der er lige bleg og blank i ansigtet af sved. Endelig kommer I ind i gang. Jeres arme værker og ved at blive trætte, men nu kan I også komme ned på gulvet igen. I skal bare gøre det lydløst, for lydene her i gangen bliver hurtigt forstærket og kan måske høres af vagterne. Snille 10. Ja. Yes, masser. Den næste udfordring er mesters gemakker, hvisker skrammerdrengen. Vi skal forbi mesters dør. Mesters dør. Okay. Døren er altid bevogtet. Af hvad? Eller af hvem? En af skrammerne, naturligvis. Vi skiftes til at tage chancen. Det er Nico, der står på vagt nu. Er Nico svær at slå ned? Skrammerdrengen ser overrasket på dig. Kan du finde ud af det? Jeg har den her hammer, jeg har gået og troet dig med hele vejen, hvis ikke du har lagt mærke til det, men ja. Men hvis du vil slå ham ud, så skal du jo først snige dig hen til ham, uden han opdager dig. Det tror jeg ikke, din hammer kan hjælpe dig med. Altså, hun er altså meget stille. Er hun det? Ja. Hun er næsten lige så stille som mig, siger Ella. Så det må være godt nok. Der bliver lagt noget pres på mig. Godt, hvisker skrammerdrengen. Det er hernede. I følger ham i hælene og kan snart se lys længere ned ad gangen. Det kommer fra en sidegang med fint gulvtæppe og lampetter på væggene med lysende trylleolie, som oplyser gangen. Der er flere nicher på begge sider af gangen, og der står enkelte møbler som kommoder og reoler langs væggene. 10 meter længere nede er en dør, og foran døren står en skrammerdreng med siden til. Det ser ikke let ud at komme derned, uden at blive opdaget. Det gør du. Vi bliver her om også. Jeg prøver at se, om jeg kan snige mig ud af hans synsfelt. Husk at slå ham stille. Langsomt sætter du det ene ben foran det andet, og bevæger dig så roligt og stille som muligt langs væggen ned ad gangen. Men det er vanskeligt. Snille at. Det er bare fokus. Det er det dejligt, du lige har haft sexy snille der. Ja, jeg tager en fokus. Skrammerdrengen står rent ved døren og kigger jer til ned ad gangen. Og når det sker, må du stoppe op og gemme dig bag en kommode eller i en af de nischer, der findes i gangen. Og da du når hen til skrammerdrengen, strammer du grebet om din hammer, løfter den og springer frem og slår den ud mod ham. Styrke 8. Ja. Du rammer ham rent, og skrammeren falder bevidstløst op på gangen. Så er det nu, hvisker skrammerdrengen til andre, og så skynder han sig ned ad gangen. Da I når døren, bemærker I, hvor mystisk den ser ud. Ikke bare på grund af de mange magiske symboler, der er indgraveret i den, men særligt på grund af den sølvfatning, der sidder midt på døren. Med et menneskeøje. Oh. Det blinker og stiger ud på jer. Det ligner en slags overvågning. Måske skal vi være lidt mere opsnu. Man siger, at øjet tilhørte den første skrammer, og at mester tog hendes øje, fordi hun prøvede at snyde ham. Bare rolig. Mester har ikke været hjemme i flere dage, så øjet kan ikke sladre. Kom, lad os komme videre. Fortsæt. Ja, videre, visker Ella. Skynd jer. Kom afsted. Og så løber I så stille og hurtigt I kan ned ad gangen. Fysik 7. Ja. Den anden ende af gangen hen ligger i mørke, da lampetterne på væggen er slukket, og I bliver nødt til at tænde en lygte for at kunne se. Lidt længere fremme ender gangen, hvor loftet er styrtet ned, og murbrokkerne spærer vejen videre. Det vil sige næsten. For er man behendig nok, kan man lige glide gennem et hul, der synes at gå hele vejen gennem murbrokkerne. I skal den vej, siger skrammerdrengen og peger på hullet. Ingen af os ved, hvad der er på den anden side. Men hvis I spørger mig, så tror jeg, der er en vej ud. Og det er derfor, vi ikke må være der. Jeg vil nok ikke have, at I kommer fri. Vi kan ikke komme fri. Nej, det har jeg lidt forstået på det hele. Skrammerdrengen tager sig til sin skrammertatovering, som om den gjorde ondt. Ja, han er bundet af eller andet der. I må hellere skynde jer. Mester har været væk længe, så han kommer nok snart tilbage. Held og lykke. Tak for alt. Tak for hjælpen. Jeg begynder at kravle over den der. Gerbrand stiger på bunken af murbrok. Jamen, jeg kan ikke, piver han. Kom nu, Gerbrand. Jeg kan ikke komme igennem sådan et lille hul. Gerbrand, kom nu. Jamen, jeg har klaustrofobi. Du gjorde det lige før. Kom nu. Karisma 9.
Ja, masser. Ja. Okay, jeg skal nok, piver Gerbrand og følger efter jer gennem murbrokkerne. I aser og maser, men til sidst kommer I alle over på den anden side. Og her træder I ind i en stor, naturlig underjordisk kugle, hvor vand drypper ned på gulvet fra loftet og har dannet drypsten alle vegne. Se der, der er stalagmitter overalt, siger Corfitz. Hedder de ikke stalaktitter? Siger Ella. De hedder begge dele, svarer Gerbrand. De opstår, når vanddrupperne rammer gulvet, så udskilles kanten, og der dannes efterhånden et opadvoksende drypstensøjle. Se der. Dem, som går op fra jorden, de hedder stalagmitter, mens dem, som peger ned fra loftet, det hedder en stalaktit. Og hvis de møder hinanden, så bliver det en kalksøjle. Corfitz stirrer forbløffet på Gerbrand. Nå, der var endelig noget, du vidste noget om. I lærer altså noget på den skole. Altså ud over magi. Ella griner lavmælt. Er der en vej, der fører videre? Du spejder rundt i hulen. Sanse 9. Yes. Da dine øjne har vendet sig til mørket, bemærker du, at der ligger en underjordisk sø midt i hulen. Men ellers er det umuligt at se nogen vej videre herfra på grund af mørket. Kom, siger Ella. Hulen er for stor til, at vi kan se noget herfra. Vi må undersøge den langs væggen. Jeg begynder at undersøge. Så vandrer I videre på de løse sten under jeres fødder og holder øje med udgangen. Af og til hører I plaskende fødder ude fra den underjordiske sø, og pludselig lyder der et frygteligt brøl, der runger uhyggeligt i hulen. Sæt 8. Ja, masser. Hvad er det? Klykker Gerbrand stille. Shh, siger Ella. Det er vel et uhyre en art, men hvis vi er stille, så vil det ikke opdage os. Kom nu. Vi forsøger ikke at tage af lydene og fortsætter rundt for at finde en udgang. Sanselig. Yes, dobbelt fem. Det går langsomt frem, og I spejder til alle sider, og holder jer langt fra den underjordiske sø og uhyret, der plasker rundt derude. Sanse 12. Nej, nej. Se lige der, udbryder Ella pludselig og peger op i loftet. I kigger op og ser et hul oppe i loftet. Hullet er helt rundt, så var det skåret ud i klippen over jeres hoveder. Okay, det er specielt. Har I lige set det? Vil man kunne klatre på væggen? Det ser ikke ud til, det er muligt at nå hullet i loftet ved at klatre op ad væggen. Du har ikke mere ræbel? Ja, min fælge er ikke ud i stykker. I stirrer på hullet over jeres hoveder, og alle spekulerer på, hvordan man kan komme derop, da Gerbrand pludselig afbryder jer. Hvad er det der? Visker han og peger ud i mørket. I vender jer og kigger i den retning, han peger. Sanse 10. Ja, dobbelt femmer. Jeg har rigeligt. Gerbrand har ret. Der er noget ude i mørket. Noget, som hænger ned oppe fra loftet. Det er da en rebstige, udbryder Ella. Det var da alligevel heldigt. Hun går hen og ser nærmere på den. Se, rebstigen kommer fra et hul i loftet. Men til det, vi lige har set. Kan vide, om det kan holde til os? Prøv at prøve at hive ind. Gabriel, du træder frem til rebstigen og trækker i den, for at se, om den kan holde. Fældkunst 4. Yes. Rebstigen er helt ny, og den kan sagtens holde til at klatre op ad den. Det holder. Skal jeg ikke klatre først, siger Ella. God idé. Så griber hun fat i rebstigen og kravler op. Ja, jeg tør altså ikke kravle derop, siger Gerbrand, der træder nogle skridt baglæns. Gerbrand, kom nu. Altså, vil du ud herfra, eller vil du ikke ud herfra? Gerbrand ser bange på dig, Gabriel. Jamen, jeg vil jo ud, men jeg er så bange. Det er ikke så svært at komme op. Kan I høre Ella, der er nået helt op til hullet? Det ser ud til, at rebstigen er helt ny. Så forsvinder hun helt op i hullet, og der er stille et stykke tid. Wow. Lyder det pludselig op fra hullet. Det er helt vildt, det her. Det skal I altså komme op. Pludselig forsvinder Ellas stemme og runger ud. Hvad sker der? Hvad sker der? Udbryder Gerbrand. Hun er væk. Hvor blev hun af? Hun er bare sikkert kravlet højere op. Nej. Jeg er sikker på, at hun nåede at spise det. Nej, hun er kravlet højere op. Jeg skal ikke derop. Piger Gerbrand. Hun er kravlet højere op, og derfor kan vi ikke køre hende. Kom, lad os følge efter og se, hvad der foregår, siger Corfitz. Hvem klatrer først? Jeg kan godt klatre først. Fint. Kom. Så samles I rundt om rebstigen, og Therese begynder at klatre op ad den. Styrke 4. Rille. Da du kommer op af hullet, ser du, det ligner en brønd. Og i skæret fra din lygte kan du se det prægtige marmorgulv og skimte de mørke konturer af søjler med forgyldte ornamenter på begge sider og en statue i hver ende. Hver bevægelse af lygten får skyggerne til at danse, og det forstærker fornemmelsen af, at du ikke er alene. Du kan mærke pulsen stige, mens du føler stedets historie præge sit indtryk på dig. Gud, hvor flot. Altså, det skal I komme og se, det her. Jeg kalder lidt. Ella, er du der? Din stemme runger ud i mørket, men der bliver ikke svaret. Jeg prøver at kalde igen. Ella! Du kalder igen, men der bliver stadig ikke svaret. Og på det tidspunkt begynder du, Gabriel, at klatre op ad rebstigen. Styrke 8. Yes. Snart efter kommer du op til Therese, der stadig står og stiger måbende rundt. Nede under jer ser du Corfitz tvinge Gerbrand til at klatre op ad rebstigen, før han selv følger efter. Sorry. Først da du er helt oppe, forstår du Ellas og Thereses forbløffelse. I er trådt op i en høj, aflang korridor med søjler langs de to lange vægge og en statue af granit i hver ende.
Statuerne forestiller den samme mand, der står med en bog i den ene hånd og en stav i den anden. Gulvet er af marmor, og midt på gulvet er der tre åbninger, som var det brønde. Væggene er dekoreret med mosaik, der viser motiver af elever, der henter vand fra de tre brønde, I kan se her. Og da Gerbrand og Corfitz også kommer op fra brønden, bliver det lige så forbløffet som I. Er der nogen tegn på udgang, hun har fundet? Det er først, da I undersøger stedet nærmere, at I bemærker, at gulvet er dækket af et fint lag støv, hvor man tydeligt kan se ellers fodspor føre ned mod statuen til højre. I følger sporene lidt vej, da lyset fra lygten afslører to døre på hver sin side af statuen, og sporene fører direkte mod den højre. Du har lyttet til podcasten Allerdybest Nede. Jeg hedder Jakob Octavius Jarlskov, og jeg producerer levende historier sammen med mine dygtige spillere og uundværlige sponsorer. Hvis du vil være med til at sikre flere LEF-produktioner i fremtiden, så har jeg brug for din hjælp som sponsor. Søg efter LEF på patreon.com og følg med i, hvad der foregår bag kulissen. Du kan også støtte os ved at like og dele og tale om LEF-podcast, for du er vores bedste ambassadør. Find mere på lefnet.dk.